Hej, mit navn er Frederikke, og jeg er skolelærer. Jeg kommer fra Finurlig FIF, hvor vi arbejder med børns udvikling, trivsel og læring. Vi vil rigtig gerne komme og besøge jeres skole og holde en spændende dag sammen, hvor vi dykker ned i emnet klasseledelse. Her skal vi sammen blive klogere på, hvordan vi kan skabe tydelige rammer, stærke relationer og trygge læringsfællesskaber. Vi vil rigtig gerne dele både viden, refleksion og praksisværktøjer til, hvordan vi kan skabe den bedst mulige klasseledelse. Det handler om mere end bare regler og struktur. Det handler også om relationer, børnesyn, motivation, overgange, fællesskaber og trygheden i hverdagen. I får konkrete greb til, hvordan I kan forebygge uro, styrke deltagelse og skabe en hverdag, hvor børn og elever ved, hvad de skal, hvorfor de skal og hvordan de kan lykkes med det. Altså en praksisnær workshop med fokus på ro, retning og relationer. Lyder det her som noget for dig og din klasse og jeres skole, så kan I gå ind på finurligfif.dk og læse mere under Book Os.